Kanal Digital er Danmarks eneste tv-udbyder med egne satellitter. Vi dækker hele Danmark med den bedste billedkvalitet, og det giver dig de bedste tv-oplevelser hjemme i stuen. Få topkvalitet på alle tv-kanaler, hvid tv-boks og tv-pakke. Nu med nyheden fra Kanal Digital. Lille firkantet flat disparbol. Bestil på kanaldigital.dk eller kontakt din forhandler.